1, 2. Og en skud Q. Ja, man har lige været frapped, eller han sagde, han lavede 6 ting med dealen. Ja, det kan man i samtalen. Jeg kan høre det der Ace, jeg har lagt op der, og bare høre sådan noget, du spørger, hvad det er, man downloader og sådan noget, og så siger jeg fraps, og så er der Ace, jeg bare, og den hele kasse, jo. Du ser mit Ace, Simon, på Bazaar. Ja. Må jeg holde B, Ja. Åh.